Vi har ligningen minus 16 er altså lig med x over 4 plus 2, og vi skal løse den for x. Vi skal isolere variablen x på den ene side af ligningen, og vi kan starte med at isolere ledet med x over 4. Vi skal altså slippe af med totallet på højre side, og det kan vi gøre ved at trække 2 fra, men hvis vi trækker 2 fra på højre side, så skal vi også trække 2 fra på venstre side, fordi det er en ligning. Hvis venstre side er lige med højre side, skal vi gøre det samme på begge sider. Lad os trække to fra på begge sider. Vi trækker to fra på højre side og to fra på venstre side. På venstre side får vi minus 16 minus 2 er lige med minus 18, og det er lige med x over 4, og så har vi plus 2 og minus 2. Plus 2 og minus 2, som er 0 eller bare ingenting. Vi behøver ikke skrive 0, og nu står der, at minus 18 er lig med x over 4. Vi skal isolere x, som er det samme som at løse for x. Hvis vi ganger x over 4 med 4, så kommer der til at stå et x. Vi ganger med 4, men igen, fordi det er en ligning, skal vi gøre det på begge sider. Hvis vi ganger højre side med 4, skal vi også gange venstre side med 4. Vi får 4 gange minus 18. 4 gange minus 18 er lige med x over 4 gange 4. Firetallene går ud, fordi vi dividerer med 4 og ganger med 4, og der står kun et x tilbage. På den anden side får vi 4 gange minus 18, og hvad giver det? Vi kan regne ud her. 18 gange 4. 4 gange 8, det er 32 og 4 gange 1, det er 4, plus 3 i mente, så det er 72. Men vi har et negativt fortegn, så det er minus 72. Så x er lige med minus 72. Hvis vi vil kontrollere svaret, kan vi indsætte det i den oprindelige ligning. Og lad os prøve at gøre det. Lad os indsætte minus 72 i den oprindelige ligning. Den oprindelige ligning er minus 16 er lige med x. Og i stedet for x skriver vi minus 72, og det er over 4 plus 2. Minus 72 over 4 plus 2. Og lad os se, om det giver et sandt udtryk. Den højre side kan forsimples. Minus 72 over 4 ved vi allerede er minus 18. Og så plus 2. Den højre side er minus 18 plus 2, som er minus 16. Så det er sandt. Når x er minus 72, bliver den højre side lige med minus 16.